Det er underligt. I dag er det ikke nogen, der snakker om fredsbevægelse. Til og med unge og meget bevidste mennesker, de tager krig som en nødvendig ting. Det kan man ikke gøre noget ved. Og egentlig kan jeg ikke forstå den diskussion. Jeg kan godt lide den der titel nede med våbnene. Altså man kunne måske fortolke på mange måder. De her sådan, som to står sådan her, de bliver sådan meget kammeratlige på en eller anden måde, ikke? Altså, og den anden, den bliver sådan mere ømsindet. Og den tredje der, den er sådan ligesom meget sådan et kærlighedsspil, ligesom han vil lidt mere, hvad hun vil og sådan noget. Og så har jeg sådan en familiescene, hvor de står faktisk sådan meget stoltagtigt, ligesom det hele med en barn på skulderen og et her og et der. Så måske er det sådan lidt en drøm om den gode familie. Og på den måde bliver det måske, ja, jeg ved ikke, om det bliver lidt bibelsk eller lidt. Så jeg ved ikke. Nogle gange undrer man, hvad man laver, men så nogle gange så glemmer man det. Og så laver man bare noget, og så der ved man vel nok, hvad man laver. Så det bliver man grebet af det, man er i gang med. Den her udstilling skal hedde Nede med våbnen, livets landskab. Og den hedder livets landskab, det hænger lidt sammen med, at Rudolf Steiner har lavet af livets port. Steiner har altid blevet opfattet som ligesom voldselskende og svulstig, og der er nogen, der mener, at han må være fascist. Når han læser hans memoirer, man kan godt mærke på ham, at han synes ikke om krig. Ja, det som er vigtigt i vores verden, at vi er altså ikke kun hovedet, som tænker, vi er også en krop. Det er måske det handler om med det her kommunikation mellem de der to kroppe. At de snakker ikke med hinanden, de står op af hinanden, de viser hinanden et eller andet med deres krop. Og vi tror hele tiden, at vi snakker med hinanden, at det er der, hvor det sker det vigtige. Så når vi bliver uenige, så skal vi bruge en masse ord til at snakke os frem til, at jamen, det var ikke det om mine og sådan noget. Så i virkeligheden tror jeg, at vi viser nogle andre ting med vores kroppe, og det gør, at seksualitet og kærlighed og varme, det er et eller andet, når man kommer meget tæt på kroppen af en anden menneske, så føler man jo ligesom en nærhed og
tryghed. Men jeg har det jo også som kvinden her hjemme i huset, at det er heller ikke mig, du laver. Altså Nå. sådan er jeg jo. Heller ikke hende, der på Frederiksberg station. Forhåbentlig ikke. Nå. Nej, men det var derfor, at jeg tror også, det var derfor, du puttede de der, så det ikke bare en direkte kopi af. Jeg synes, at Emilie sagde, og synes, det ligner også det. Okay. Det er måske bare for at drikke os. Med den anden aften, der havde vi simpelthen brugt alt vores opvaskemiddel, og Ponce, vi arbejdede altid rigtig sent, så vi var rundt ved naboerne og spørger, vi havde opvaskemiddel fredag aften, altså helt ærligt. Hvis man har opvaskemiddel på fingrene, så kan man gøre den glat. Hvordan virker den tube, som virker på? Okay, så tager I over, så laver jeg splat. Jeg tror, det er meget tæt ved det. Det kan jeg ikke. Det kalder mig også ud, så er det også sækkelager og formlager og uendeligt. Er I færdige med pelsen? Nej. Rigtigt. Det er lidt ligesom mennesker. De spiser ikke med deres fjender, for eksempel. Ikke? Da man spiser sammen, det er faktisk et tegn på, at man har det godt med hinanden. Ikke? Så I kan bare sætte jer ned og spise sillemad, og så næste ret. Det er så hårdt nogle gange. Altså, det Og hvor er Elias? I stedet for at vise, hvor grusom verden er, og finde en eller anden superskurk, som jeg kan hænge et træ, kunne jeg måske godt tænke mig at vise, at verden bare kan være til stede.